3, 2, 1, nu. Velkommen tilbage til en ny video med Sejr Friis and Philip Paradise. Yes. I dag skal vi tale om respiration og fotosyntesen. Der er sådan noget CO2, der flyver rundt i luften. Så kan planten komme her. Den har nogle grønkorn. Via grønkornet kan den optage CO2'en. Og via grønkornet så beholder den simpelthen CO2'en. Og så når den er færdig med at bruge en CO2, så udleder den O2'en fra planten. Og det er der, vi som mennesker, vi optager den O2 og kommer ud med CO2. Og det som der kaldes, eller fotosyntesen, det er, at CO2'en bliver optaget i planten, og planten så udskyder O2 ud. Og så kaldes det respiration, hvor mennesker de tager O2 ind og puster CO2 ud. Og det er en fotosyntese, og det er det korte kredsløb. Ja. Så vil jeg snakke lidt om respirationskredsløb. Og hvis man kigger her på computeren, så kan man se her, det er over millioner af år. Der er et dyr, der dør, eller et menneske, der dør. Så kommer det ned, og så bliver det presset til kul og olie. Og så problemet om med drivhuseffekten af det, det er, så har vi CO2'en liggende hernede, men nu pumper vi det op og brænder det. Og så kommer CO2'en til at ligge op i skyerne, og så er det, at vi får et problem. Så det er faktisk de lange kredsløb, der er problemer, fordi så kommer det til at ligge heroppe. Og så har vi de korte kredsløb, det er når vi inden det besejl, jeg har fortalt, det med fotosyntesen af det. Det er de korte kredsløb. Så det er de lange her, der er lidt af problemet, men olie og kul, det kommer fra dyr og mennesker, når der er, de dør, fordi så bliver det presset om til det. Og så når vi pumper det op igen og forbrænder det, så kommer det op i atmosfæren, og så får vi et problem. Yes, det tror jeg, det var all we had today. Remember to like and subscribe, and we see you in another video. Stop.